Velkommen til Dyrehave Mølle, som er et lille industrianlæg fra midten af 1800-tallet, som på mirakuløs vis har fået lov at overleve helt op i vores tid. Dyrehave Mølle er kendetegnet ved faktisk at have fungeret ubrudt siden omkring 1850 og i erhvervsmæssig sammenhæng indtil 1976, men blev efterfølgende passet og plejet og fik lov at snurre med sine vinger helt op til, faktisk til vi overtog den for cirka 3 år siden og gik i gang med istandsættelsen. Det spændende ved Dyrehave Mølle er, foruden selvfølgelig selve møllen, at der netop er tale om et samlet industrianlæg med en møllerbolig ud mod Dyrehavevejen, en vognport og værkstedsbygning, der ligger mellem møllen og stuehuset, og så et decideret pakhus bygget på møllen, og så selvfølgelig som grunden på værket, den høje mølle, som knejser hen over Nyborg, bygget som den er på en høj top for at sikre tilstrækkeligt med vind. Man skal netop betragte en mølle, ikke som en bygning, men som en maskine. Og det har været vigtigt for os i hele den her proces, at sikre, at møllen rent faktisk som mølle kan fungere. Leo Jensen, som vi købte møllen af, passede og plejede den og sørgede for, at den blev luftet. Møllevinger skal helst snurre rundt en gang eller to om måneden for at forblive i balance. Det er lidt ligesom et hjul på en bil. Hvis en bil holder parkeret for lang tid, så kommer hjulet ud af balance. Så på den måde har vi i og for sig bare overtaget noget, der fungerede. Ja, der var selvfølgelig ting, der skulle ordnes, og det har vi så gjort, men grundlæggende har møllen fungeret som sådan hele tiden, og det gør den også i dag. Der er stiftet et møllelav, som passer den, og mig bekendt er det hver tirsdag, de mødes og får vingerne til at snurre. Jeg vil foreslå, at vi stille og roligt går ind og ser bygningen indenfor. Den nemmeste vej lige nu, så får I også set det er gennem pakhuset, som er kommet til i begyndelsen af 1900-tallet. I vil lægge mærke til, at det er de gamle tagbrædder, der ligger oppe mellem spærerne. Dem har vi beholdt. Vi er så isoleret udvendigt, fordi de her tagbrædder i virkeligheden har de det ikke særlig godt. Fordi der lå et tagpaptag, som var noget utæt. Men vi synes alligevel, at de var så fine, så hvis vi nu kunne beskytte dem med et nyt lag isolering og tagpap, så ville det fjerne for meget af sommerfuglestøvet, for at bruge et stort ord, ved at forny det fuldstændigt. Vi har været nødt til at lægge nye gulvbrædder, men som I måske kan se, så er de lidt skæve, og gulvet hælder lidt den ene vej og buler lidt. Og ja, det gør det så, fordi det var nu altså den måde, bjælkerne lå på. Og det synes vi også tilføjer en del af noget charme til huset som sådan. I midten står en silo, træsilo, som man har brugt til at, i virkeligheden som lager, inden man skulle valte kornet nede på den maskine, vi så før, nede i stueetagen. Ellers er det bare et stort rum, og man kan så ane hen for enden her møllens krumling, der stikker ud som en mave i rummet. Og det er jo den anden vej rundt selvfølgelig, fordi møllen stod der først, men pakhuset er bygget på. Det sjove ved sådan et industrianlæg som det her, er, at der er jo ikke noget, der er gjort uden årsag. Det har været en fabrik, man har skulle tjene penge, og man har ikke brugt unødigt mange penge. Og dog alligevel vil man jo lægge mærke til, at samlinger i træet, det fine tandsnitske sims på møllen, typisk historicistiske træk, har man ikke helt kunnet nære sig for. Så selvom det der virkelig er tale om et produktionsanlæg, hvor tingene er skåret ind til benet, så er der alligevel et vist element af dekoration, som tilføjer stedet en vis stolthed, som vi egentlig er ret begejstrede for. Her er vi så på det vigtigste sted, kværnloftet.
Her har vi hovedakslen, som via lobbyhatten er forbundet direkte til vingerne. Det vil sige, når vingerne snurrer, så snurrer den her også. Og man kan så se, det er måske lidt svært at se, der sidder en række tandhjul, eller det er dybest set et stort tandhjul, der sidder en række tænder. I øvrigt meget sjovt. Altid et primtal for at undgå ujævn slid. Med primtal så bliver slidet jævnt fordelt ud over alle tænder. Altid så den ikke står og hakker lidt på et bestemt sted. Og det fungerer så på den måde, at når man skal have gang i en kværn, det er lidt kompliceret, så skal man først stoppe vingerne, og så skal man slå denne her aksel ind på, altså der er jo ikke en kobling som sådan på en mølle, så man er altså nødt til at stoppe det hele og slå den ind på, og låse den gør man op på næste loft, så den kører sammen med det store kranshjul. Og så snurrer kværnen i det øjeblik, man lader vingerne køre igen. Vi har så som sagt, der er jo tre kværne og en valse. Den ene kværn har vi fået musesikret i virkeligheden. Vi har fået slebet eller billet, som det hedder, stenen, så den kværner, som den skal. Og man kan faktisk så se, nu kører møllen jo ikke i dag, og vi har ikke noget mel, men man hælder simpelthen mel i trakten deroppe for oven. Og så kan man se det, så kan man se kvaliteten af det, løber ud i hjørnet her. Og så løber det ned på etagen nedenunder, hvor det bliver samlet op i melsække. Og præcis det samme foregår med valsen herovre, som også slås på samme måde. Men det kræver så igen, at man lige stopper vingerne, mens man gør det. De to andre kværne står der, og i princippet klar til brug, dog har vi ikke sikret dem mod mus, og derved kan vi ikke male mere. Det kan vi godt, men vi kan ikke sælge det mel, vi måtte male på dem. Hvorimod, som sagt, både valsen og den sidste kværn er lige til at gå til. Når vi nu står her, synes jeg næsten, at vi skal gå udenfor på svikstillingen, som det hedder. Og som egentlig er lidt et levn fra tidligere tider. Og det skal jeg fortælle lidt om. Så møllen er oprindeligt født uden vindrose. I stedet for var der en meget stor, kraftig træbom, faktisk to stykker træ, der stod lidt i en vinkel og mødtes hernede for neden. Og så skulle man simpelthen med håndens kraft trække møllen op i vinden. Og det skulle man sådan set gøre hele tiden, eller hver gang, der vinden skiftede retning. For der er noget, en mølle ikke må få, så er det der hedder bagvind. Så kan i værste fald simpelthen hele møllehatten flyve af, hvis den får vind bagfra, og vingerne derved får vind bagfra. Så kan det hele falde ned i hovedet på folk. Den er jo tung, den hat, så det må bestemt ikke ske. Men af en eller anden grund har man valgte den her svikstilling, da man udstyrede møllen med vindrose og sidenhen også med selvjusterende klapper i stedet for med sejl. Det er det, der hedder en lakurmølle i dag, hvor det fikse ligger i, at når man åbner klapperne, som de står nu, så farer vinden lige igennem, og derfor drejer møllerne ikke. Det er fuldstændig ligesom på en moderne vindmølle, som jo også står og drejer vingernes vinkel op mod vinden hele tiden. Og hvis man så vil have fart i den, så lukker man klapperne helt eller delvist, og så begynder den lige så stille at snurre rundt. Og vindrosen sørger for, at hovedvingerne altid står lige op i vinden. Det sagt, så er det jo altså tæt på at være Nyborgs bedste udsigt, vi har heroppe fra. Man kan i klart vejr, som det er i dag, faktisk se, rigtig langt. Pludselig kan man fornemme, at lige uden for byen kommer landet, markerne, dyrehaveskoven, vores egen lille have, og så selvfølgelig det område her, som oprindeligt har været marker, men blev udstykket, jeg ved faktisk ikke hvornår, men på den anden vej, der har vi spiret på kirken,
og derude i det fjerne Storebæltsbroen. Så ja, udsigten kan man ikke klage over. Når gelænderet af rækværket på Svikstillingen her er skråt og i øvrigt, første gang man er her, virker faretruende lavt, så skyldes det, at vingerne når de snore, så har de faktisk en frigang, der kun er lige sådan et stykke, 10 cm over rækværket, og ikke meget mere end 30 cm over gulvet i Svikstillingen. Så derfor er det selvfølgelig strengt forbudt at gå herud, når vingerne snurrer. I skal forestille jer, at når det går virkelig tæt, så er hastigheden ude på vingespidsen vel noget, der minder om 60-70 km i timen. Jeg vil foreslå, at vi går ned og tager et kig på de andre bygninger. Ja, vognporten var den bygning, som var mest slidt, da vi kom hertil. Så foruden at give den et nyt tag, så har vi faktisk også bygget et fuldstændig nyt hus inde i den. De gamle mure var funderet så svagt, så vi faktisk ikke turde at lade husets vægt, altså tagets vægt i virkeligheden, hvile af på dem. Så teknisk set er murene kun til pynt i dag. Og bærer ikke noget, hvorimod det er en helt ny væg, vi har bygget op indvendigt, der faktisk bærer hele konstruktionen. Derfor er de to lejligheder, der nu er kommet derinde, også fuldstændig moderne, i tråd med, at vi har bygget et helt nyt hus inde i den gamle skal. Nogen vil så spørge, jamen, hvorfor i alverden rev vi så ikke bare det gamle lort ned, undskyld med sprog, og byggede et nyt hus. Det har vi faktisk også overvejet, men vi synes, at det ville alligevel forstyrre det helhedsbillede af et samlet industrianlæg, hvis der pludselig lå en topmoderne bygning her, selvom man måske havde holdt sig til de samme hovedformer osv., så ville det have skuret lidt i øret. Ja, vi kan jo starte med at gå ind. Vi er nødt til lige at lave en uvending her, så lukker jeg lige døren, så vi kan komme videre. Og ja, nu runger her selvfølgelig lidt, fordi jeg har helt tomt. Der skal møbler herind, og gardiner og lidt tæpper på gulvet osv. Men altså et helt moderne rum, spisekøkken, alrum, med udgang til en lille terrasse. Og så er der et værelse inde bagved og et lille værelse ovenpå. Og hver af de fire lejligheder, der er altså to lejligheder i den her bygning, og to lejligheder over i møllerbygningen. Men hver lejlighed har så sin egen lille private terrasse eller have, om man vil. Her en lille terrasse med mulighed for at plante lidt en lille smule stauder, hvis man har lyst. Naboen har så en balkon. Men princippet er det samme, at man har sit eget lille private rum, mens at den store landbohave, æblehaven, skal være til fælles fornøjelse. Og det sidste hus er så møllerboligen, som har haft en lidt omskiftelig tilværelse. Det oprindelige hus gik faktisk til nedløbet, og man kan se det på, at der er den fine granitsokkel. Men fra nedløbet hen, der er det bare en muret sokkel, som så er malet. Og det er så forlængelsen. Så det første hus har været meget symmetrisk med en dør i midten og to skorstene og fem fag vinduer. Og så er der så kommet en tilbygning på. Faktisk med yderligere en tilbygning efterfølgende med en lille havestue. Og som på mange måder er bygningens mindst brugbare, men til gengæld også mest charmerende rum. Og man kan gå direkte ind nede for Dyrehavevej, men det mest almindelige vil jo nok være, at man benytter denne her indgang alene, fordi folk skal parkere der, hvor man holder et par biler i forvejen. Så man vil typisk stille sin bil og så gå ind her. Og ja, vi har så forsøgt at holde på, hvad vi kunne af det gamle. Vi har beholdt de gamle gulvbrædder, hvor det var muligt. Vi har beholdt de gamle døre, hvor det var muligt. Og de ting, vi selv har lagt ind, har vi forsøgt at gøre
lidt diskret, men i en udformning, som kunne passe til et hus fra sidste halvdel af 1800-tallet. Der var på et tidspunkt kommet store såkaldte jernbanevinduer i facaden. Der har vi så genskabt ud fra fotografier vinduer i den udformning, som vi ved, de har haft før da. Og sat støjisolerende glas i. Dyrehavevej er faktisk forbavsende trafikeret. Det er jo trods alt er hovedvejen mellem Nyborg og Svendborg. Og ellers, ja, en stue, en ekstra stue. Og så måske lidt omvendt af, hvad man er vant til, så ligger soveværelserne ikke ovenpå, men nedenunder. Ja, som jeg sagde, så er der et badeværelse og et depotrum inden mod der, hvor der jo, som i virkeligheden til den tid er en kælder, mens der altså er to gode værelser herud mod Dyrehavevej. Vi slutter rundvisningen på Dyrehave Mølle herude i haven, som faktisk er en meget fin og velbevaret gammel landbohave. I vil lægge mærke til æbletræerne og pæretræerne, som blomstrer. Og der er også rester af noget køkkenhave, og der er rester af noget stavlebed. Fuldstændig som man jo altid havde det i en stolt landbohave. Og det siger også noget igen om møllerens sociale position, at man overhovedet havde og havde råd til en egentlig prydhave, foruden selvfølgelig frugthaven, som man jo simpelthen har brugt som mad. Så det var egentlig, hvad jeg ville sige. Tak fordi I så med, og jeg håber, at I vil lægge vejen forbi Dyrehave Mølle en dag, når vingerne snurrer.